Vi spiller Slenderman. Og et nyt spil. Ja, Det her er et new game. Okay, bare. Big Forest, So Good, So cold. Rain, Carnival eller Home. Så vi... Så good så. Okay, day. Nej. Day. Day. Vi tager night. Nej, day. Svin, så tager vi imellem. Hvad? Altså sådan, så det bliver dag, og så senere bliver det nat. Okay. Jeg havde helt glemt det, den her. Hvis man ikke kan lide at se blod, så er der et sted i den her, så skal man nok ikke tage den her ben. Det er ikke den helt blod. Der er kommet noget med blod. For eksempel, nu har vi faktisk fundet det. Og mennesker, det her er faktisk ikke noget galt med tablen. Det er faktisk alt hvidt. Se, det der, det er sådan et hoved, som der hænger. Så hvis man ikke kan lide at se på sådan noget, så lad være med at tage ud forrest. For det er sådan noget, der er. Jeg tror ikke, nogen vil spille det her spil. Men vi spiller det, så der er faktisk nogen, der gerne. Den der, nej, den kom. Okay, det der er lidt spooky. Okay, skal vi nu finde vise en af sædlerne? Sådan. Ja, det handler om at finde sædler. Og prøve at komme væk fra Slenderman. Ja, og undgå. Ja, det handler faktisk om at undgå at dø. Okay, så Hvis bare se, når du har fundet en sædel, okay? Jeg stopper den. Jeg har fundet en. Hvorhen? Ja, lok. Hvorhen? Hvorhen? Jeg prøver at gå hen, men der er nogle træer, der står i vejen. Ja. Du kan ikke lide træer. Nej, heller ikke nu. Nu kan jeg ikke bare lide træer. Der, bare steg. Okay. Det er lige der, den der lille mini-bil. Det er sådan en der. Okay. Man skal fange. Og nogle gange er der nogle små ting, den siger. Okay, hvor er så Slenderman? Skal vi finde ham? Okay, jeg stopper den lige og prøver at finde Slenderman. Okay, Slenderman kommer helt sikkert. Jeg er ved at... Vent, lukker lige døren. Og det er Slenderman. Vi går lige ind og spiser. Så Og man skal trykke sådan her for at få ham væk. Og vi kommer tilbage snart, okay? Ja. Okay, så jeg ved godt, at den der video var ret kort. Men vi vil sige bye bye på en anden måde. Den gang vil vi dø. Okay, vent lidt. Udover den side. Okay, vi prøver at finde Slender nu. Ja, og det hjælper at finde samme sædler, hvis man vil have Slender. Og Så, hvor flere sædler man tager, og sværere bliver det. Hvis man når op til 8, så er man virkelig heldig. Og det betyder, at man ikke kan... No! Nu siger vi bye bye med, at vi dør så. Her er han. Bye bye! Dun, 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 dun. Og jeg vil sige farvel. Farvel. Farvel.